Helen, du er ude og hænge plakater op for Socialdemokratiets spidskandidat. Hvordan går det med det? Jamen, det går fint. Problemet er, at mange af vores lygtepæle, de er jo ved at være forsvundet. Så som her, så er det med at være kreativ og så bruge naturens. Der har jo altid stået pæle i naturen, og det kommer så op med et flot billede her, Vibeke i det grønne. Hvor mange plakater regner I med, I har hængt op? Jamen, altså samlet set, der er vi vel op på et par hundrede. Om ikke andet, så er der rigtig mange, der bliver opmærksom på, at vi har en lokal kandidat for Lolland, og det er vigtigt, at vi får hende ind på borgen. Hvor kan man ellers finde information om Vibeke Grave? Jamen, det kan du på vores hjemmeside. For det første, så kan du google Vibeke Grave, og hun er jo så både på Facebook og med henvisninger til Socialdemokratiets egen hjemmeside. Du kan det inde på tvlolland.dk, og der er masser af videolinks, som man følger hende i hendes valgkamp. Og også, at man kan høre præcis, hvor står hun hen politisk. Og i enkeltsager, hvad hun mener om de forskellige ting, og hvad hun kan gøre for Lolland. Godt, I skal videre. Tak skal du have. Det var så lidt. Hej igen. Personligt på Vibeke Grave, så gør du noget for Lolland.